skyerne, og så kunne jeg se, at månen så ret fuld ud i aften. Og jeg tænker, at vi spiller et stykke, som hedder The Moon Over the Ruined Castle. Det er en gammel japansk folkemelodi, som jeg har lavet en variation. Jeg har lavet en del variation over, men jeg vil spille et lille uddrag af det. Fantastisk. Jamen, tusind tak. Det vil vi nyde. Ida Riegels, årets P2-prismodtager. Det er flot. Tusind tak. Og tillykke med at vinde årets ildsjælpris. Tillykke. Tusind tak. Velkommen. Ida Riegels.